har haft en rigtig interessant og god debat her i dag, hvor vi har rejst spørgsmål om, hvad betyder så klassepolitikken i dag? Og det vi jo kan se fra de politikere, der deltog, det var, at de sådan set er opmærksomme på, at der er et hul her. Der er noget, de ikke har fået talt til politisk, nemlig arbejderklassen. Og hvis man vil det, jamen, så handler det om interessevaretagelse, så handler det om den faktiske politik. Så jeg synes, vi har haft en rigtig god debat, og tak til deltagerne for det.